Nicolas Marfeldt, sæsondebut i FC Helsingør. Hvordan så du kampen? Den starter lidt rodet. Den starter ikke rigtig på vores præmisser, men jeg synes, vi gør det, der skal til, og vi forsøger ligesom at komme ind i kampen på en måske lidt anden måde, end vi godt ville, men jeg synes, det lykkes, og jeg synes, det er meget lige kamp. Men jeg tror godt, vi selv kunne have ville spille lidt mere, end vi gjorde. Hvordan synes du selv, din egen debut for FC Helsingør er gået? Jeg synes, det går udmærket. Jeg vil jo gerne være mere med offensiv, end jeg var i dag, men igen, kampen den bliver en lidt anden kamp, end den vi godt vil have den til at blive. Så efter præmisserne synes jeg, at det er godt, at jeg passer min defensive rolle, så jeg er rimelig godt tilfreds. Og så Smina kommer lige og laver drillerier her. Nicolas, I virker som forvandlet i anden halvleg. Hvad siger Christian Løstrup til i pausen? Jamen, han vil have os ind og ligesom forsøge at gøre det, vi gjorde i starten af første halvleg. Ligesom lad være at tænke over, at det skal være så fint. I starten af første halvleg har vi succes med at lægge nogle dybe bolde ned bagi, ned på Rig, som løber fra deres midtstopper hver gang. Og ligesom prøve at forklare os, at det behøver ikke være så kønt hele tiden. Og det synes jeg, det hjælper os, fordi når vi spiller de lange bolde, så får vi samtidig plads til at spille. Så det giver egentlig en god fornemmelse inde på banen, at vi forsøger at slå de lange, selvom det ikke er det, der ligger til os. Jeg har så en svær udkamp næste weekend mod Hobro. Hvad er dine forventninger eller holdets forventninger til den kamp? Man kan sige, nu tager Hobro til Roskilde i torsdag, så det kan blive fuld eller fisk. Vi skal gå godt over for at gå efter at vinde. Det er klart, vi skal gå efter at vinde alle kampe. Men det bliver sikkert svært. Det er en svær udbane. Det er en svær lang tur at komme over, men jeg synes, at vi skal gå efter. Det kan vi sagtens gå efter sejren. Der er ikke meget at sige der. Og Nicolas, du lægger ud med at blive kampen spiller og kåret af dagens journalister. Hvad betyder det for dig, og også fremadrettet for FC Helsingør? Det betyder rigtig, rigtig meget. Det er jeg utrolig glad for og meget stolt af. Igen, det er en kamp, hvor jeg skal spille godt hver gang, så jeg skal selvfølgelig bare arbejde videre. Og det er ikke så meget mere at sige til det.